For sidste gang, kan du sige det sådan, for sidste gang har jeg... Ikke nu. Nej. Det kommer lige om lidt. Ja. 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 Ej, jeg kan slet ikke. Men hvordan hænger det sammen, det der med, at det ikke er skrevet endnu? Altså, er det så meget undervejs? Sådan er det. Okay. Altid. Ja. Altså, vi filmer igen om 1,5 uger. Jeg har ikke fået min dato endnu jo, for næste blog. Okay. Sådan det er. Ja. Det er. Så hvornår man skal til tandlæge eller et eller andet, det må vente. Og ens sociale liv bliver også sådan sat lidt på standby, og så er der hotellet i dag, og så kan man sige, nå, nu kan jeg det og det. Ja. Male, har I fået sat dato på, hvornår er I færdige? Nej. Det har I ikke, så det kan lige så godt trække ud en måneds tid eller et eller andet? Eller? Jamen altså, det hedder egentlig indtil november. Indtil november, alright. Hvad skal du så bagefter, ved du det? Ja, så har jeg julekoncerter, noget helt andet. Okay. Men det er dejligt at komme ud og møde et, kan man sige, levende publikum med Annette Heick og Jesper Lundgaard og Jan Glæsens orkester. Mig, der er stor linje 3-fan, så var det meget stort, at det var med Jan Glæsens orkester. Okay, ja, ja. Ja, og det skal vi rundt med... 8-10 forskellige steder, så det bliver noget andet at synge igen, som jeg elsker rigtig meget.